Jamen, det er vores Isabella Villa-telt. Og Villa, det er helårsteltet, som man bygger op én gang, og som står fast hele året rundt. Og selv med de storme, vi har haft her i vinter, jamen, Isabella Villa, der skal man ikke være bekymret om, at det lige pludselig er ved at vælte eller blæse sammen. Det bliver stående. Villaen er fleksibel, så den fås i fem forskellige størrelser. Vi starter med de mindste. Den er 5,5 meter bred og 3 meter dyb. Og den største er 9,5 meter bred og 3 meter dyb. Og så tilpasser vi ellers bagvæggen inde i teltet, i forhold til, om folk har en stor vogn eller en lille vogn. Man kan selv sætte det op, men hos Isabella har vi også montører ansat, som kører ud på campingpladserne og stiller teltet op for kunderne. Altså, jeg er del af et team på 3, som stort set ikke laver andet end at køre rundt på de danske campingpladser og stille villateltet op for slutbrugere. Udfordringen det er forholdet mellem vogn og platform, altså gulvet, som vi ligger. Der er det vigtigt, at man får lagt sin platform rigtigt, inden man rejser teltet, for ellers så kan man i princippet komme ud for at skal skille det og starte forfra, fordi afstanden til vognen og højden på gulvet er afgørende for, at man får den rigtige forbindelse til selve vognen. Når man er hærdet i opstillingen af villaer, så kan vi gøre sådan et telt som det her, som er 9 haller med integreret veranda, det kan vi gøre på en dag. Altså det er sådan, at Isabella de giver en 5-års garanti på villaer, der er stillet op af villagodkendte montører. Vi er jo som sagt 3, der er ansat af Isabella, og så har vi nogle samarbejdspartnere, 2 andre, som kører ud og gør det samme for os, og de har den samme uddannelse, som vi har, og dem giver vi også 5 års garanti på. Teltet er lavet i det samme materiale, som vi laver vores almindelige fortelt i, det vil sige i hvert fald fronterne, det er i akryl, den her stoflignende materiale her, som kan ånde, hvor luften kan gå ind igennem, så man også får et ordentligt indeklima inde i teltet. Og ellers så tagduen, jamen det er en tyk PVC-du, faktisk sådan lidt lastvognspræsendingsagtig. Så det gør i hvert fald, at den er super, super holdbar.